glemte det. Jeg glemte det selv. Jeg står bare. Det har jo egentlig været en længere periode. Du har været sådan lidt upassende. Ja, jamen det er faktisk lidt da jeg kom her egentlig. Der kan jeg godt mærke, sådan, der ødelagde jeg det sådan mulighed, du ved. Jeg har været et problem. Ja. Ja. Men Jeg kan sige noget. Mette og mig, vi har fundet på en løsning. Okay. Hvad må jeg høre egentlig? Det er noget at sige nu. Men det er bare noget, jeg godt sådan vil. Jeg vil godt arbejde med det, sådan, ligesom når jeg kan. Du ved, sådan med det samme. Skal vi sige det? Ja, ja. Ikke hold for mig. Jeg venter op i sindssyg spænding. Så. Okay, vi har arrangeret, at du bliver adopteret. Okay, eller? Ja. Mette, skat. Jeg ved godt, du har brug for afløsning på det. Men du bliver også bare virkelig nødt til at lade politiet om at gøre deres arbejde. Ja, de gør det bedre, end du gør. De fuck up. Er det faktisk en helt god idé? Har du taget bil, eller hvad? Eller fuck, hvad der skulle snakke? Sig, stop den lige. Kom godt hjem. Jo, tak. Fuck yeah! Men Mette, skat, du bliver altså virkelig nødt til at lade politiet om at gøre det. Det tror jeg. Jeg ved godt, du vil have afløsning. Men Mette, skat, jeg ved godt, du har brug for afløsning på det her. Men du bliver virkelig også bare nødt til at... Oh my fucking god. Mette, fuck dig. Fuck! Jeg er nødt til at få noget afslutning. Jeg sætter super meget pris på, at du lige vil komme i dag. Det gør Mette i hvert fald, det ved jeg. Ja, Så det skal du tak for. Fuck, du led. Hvad gør det? Den der porno-spin-off, der kommer om nogle år. Ja. Når den bliver sådan rigtig, rigtig populær, så det er sådan... Den gør originalfilm populær. Det er den ikke. Ja. Det er sådan lidt sådan reklame for det. Ja. Men tager vi den op igen? Vi er i gang. Nå, fuck det, mand. Jeg bliver nødt til selv at finde frem. Altså selv? Jeg tror også, sådan filmer i vejen. Fuck, fly, mand. Diva. Hvor har vi stylisten? Kom nu! Det er dit arbejde. Hvor make op det her. Jeg har ikke noget make up på. Synes ikke, jeg vil sige noget. Men hvad er det her så? Det er så dumt. Men hvad er det her så? Jamen er den så psykopat? Okay. Er den så psykopat så? Jeg smiler det. Hvad var det? Jeg tror, jeg har allerede reageret på det. Har du tid? Jeg har tid nu. Og du? Ej, jeg sidder bare og venter altså. Okay. Wait. Okay. Jamen den psykopat så ikke også derude. Hvad vil du gøre? Jeg slap. Ad, er det så tager?